Og her er der billeder af Kim og Dorte. De er netop blevet gift i Skagen Kirke. Og hvis nogen synes, at de har set dem før, så er det faktisk ikke helt forkert. For det er jo sådan, at Dorte faktisk friede til Kim her i God Aften Danmark på Valentinsdag en gang i februar. Lad os prøve en gang først at se, hvordan det foregik. Dorte lokkede sin udkårne og intetanende Kim med på en tur fra Skagen til København. Jeg er meget spændt. Og den store overraskelse foregik på selveste hovedbanen. Vil du gifte dig med mig? Ja. Velkommen herre og fru Røn Ottesen hedder I jo begge to, og tillykke med det. Dorte, hvorfor valgte du at fri for åben skærm dengang for et halvt års tid siden? Jamen, jeg havde sagt til Kim, at det skulle være specielt, fordi han for 3 år siden friede til mig, og der var nogle omstændigheder, der gjorde, at det ikke blev til noget. Og så tilfældigt hører jeg, at I søger nogle friske frier, så tænker jeg, nu prøver de at sende en mail. Så det blev specielt. Og du er glad for det, Kim? Du virkede ikke helt så... Ikke fordi du ikke virkede glad, men du virkede så lidt betuttet dengang. En lille smule overrasket. Det kom lidt bag på mig, det foregik inde på hovedbanen. Så det kom meget bag på mig. Nå, men det store bryllup stod jo så i lørdags. Og lad os prøve en gang at se, hvordan det så ud, da I så endelig blev gift her i weekenden. Skagen Kirke i lørdags. Præsten giver de sidste instrukser. Lidt nervøsitet. En dyb indånding. Og så... Forelskede blikke bliver udvekslet, og endelig det store øjeblik. Dorte Thorup, vil du have Kim Røn Ottesen, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Frieriet blev til virkelighed. Kærestepar blev til brudepar. Tillykke, Kim. Tillykke. Tak for det. Godt at se. Bare skal slutte nu. Dejligt at se jer. Tillykke med. Tak, man. Tillykke. Hundene. Tillykke med. Ja, hej Pia. Tillykke med det. Fantastiske billeder. Man bliver helt rørt. Ja, Hvordan var dagen? Ja, det gør I også. Hvordan var dagen for jer? Jamen, den var så stor, at det er svært at sætte ord på det. Det var så rørende lige fra start til slut. At komme ind i kirken, lige at få øjenkontakten med Kim. Og... Det var hyggeligt. Der fik jeg godt nok en klump i halsen. Ja. Der fik du en klump i halsen. Ja, det er der jo mange, der gør selvfølgelig. Ja. Men med bryllup var der også som regel, i hvert fald dagen op til, de som regel forbundet med en vis nervøsitet. Hvordan kunne du mærke den, Kim? Ja, der var ingenting. Ej, jeg var så nervøs. Jeg skulle have lavet en tale til Dorte, men det sidste nætter op til, at jeg sov overhovedet ikke, for det der med at holde tale for en stor forsamling, det er jeg ikke ret god til. Så jeg sov ikke ret meget. Så det korte og lange det blev, at det endte med, at det var Dorte, der holdt en tale. Efter vi har snakket sammen om, for jeg også skulle få lidt søvn. Så jeg ikke skulle falde søvn under bryllup, hvis man kan sige så. Så det blev Dorte, der holdt en god, fornuftig tale, der ramte hårdt, må jeg sige. Så det endte med igen der byttet i roller, men det er jo også moderne samfund, det synes jeg er meget fint, Dorte. Du tager initiativ. Det skal fortsætte linjen. Ja. Hvad vil I sige? Der er selvfølgelig mange rørende øjeblikke i sådan en bryllupsdag og aften og så videre. Hvad vil I sige var det mest rørende? Jeg vil nok sige, at da Dorte kom ind på kirkegulvet der, opad, det var stort. Og så da vi skulle danse brudvalsen der til midnat. Jeg kan ikke danse eller noget som helst, men jeg synes simpelthen, det gik så fantastisk. Det var noget værre juks, men altså, det var et stort øjeblik. Og så har Dorte lavet sådan en fotomontage, med en masse billeder af os, som hun har brugt mange timer på. Med en masse billeder fra, at vi var små og fremover. Og så havde I også nogle børn, der holdt en tale? Ja, de havde sådan lavet en fælles tale, og den ramte også hårdt. Det gjorde den. Så der har været godt gang i lomtørklæderne i lørdags, kan jeg regne ud. Jamen altså, jeg vil bare sige, jeg er glad for, at du du tog imod vores opfordring om at fri, og det ved jeg jo så, Kim, at det er du også. Og jeg vil også gerne sige tillykke her fra God Aften Danmark redaktionen med en buket blomster. Tak for det. Jeg håber, I lever sammen lykkeligt til jeres dages ende. Kan vi ikke få også et lille kys her, eller hvad?